Hej alle sammen. Velkommen til. Hej. Inden vi starter, vil jeg bare gerne lige sige, læg den pizza. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the cat. Okay. Det her er nok en lidt sad video, men alligevel ikke helt. Lidt mere en seriøs en. Ja. Kan jeg godt kalde det. Til at starte med, for det første, hvis folk er lidt bliver forskrækket allerede nu, rolig nu, vores YouTube-kanal vil stadig være her, men vi kommer ikke til at se så meget til Luna mere. Nej, for jeg har lidt noget andet at se til for tiden, og jeg vil stadig være en pet girl, og jeg kommer også stadig til at være med i nogle videoer, men I vil nok for det meste se Fia i videoerne. Ja. Så selvfølgelig skal Luna nok lave videoer. Det bliver bare ikke så meget, som hun plejer. Så det bliver enten mig, eller en anden gæst, som jeg måske finder. Men bare rolig, Luna vil altid være en del af Pet Girls, og det vil ikke ændre sig. Ja. Og sådan, det er ikke fordi, at sådan, det er ikke fordi, at sådan, der går måske en måned, før jeg er med. Måske sådan 2-3 dage eller sådan noget. Ja. Og jeg vil lægge videoer ud så tit jeg kan. Og jeg vil spørge Luna så tit jeg kan, om hun har lyst til at være med og overskud til det. Men simpelthen grunden til, at Luna ikke er så meget med, en af grundene er, at hun ikke har så meget tid lige nu også. Og jeg har sådan, jeg har heller ikke rigtig overskud til det for tiden, så. Men jeg lover, at jeg skal nok komme ud med nogle videoer, og jeg skal nok lade være med at stoppe, og jeg skal nok prøve, og Luna skal også nok prøve at få hende med i videoerne. Vi prøver begge to så meget som muligt at komme med i hver eneste video. Ja. Yeah. Men ja. Så jeg skal nok huske at lægge videoer op, og endelig skrive i kommentaren, hvis der er noget, I vil spørge om, eller hvis der er noget, I vil have, jeg skal spille, eller selvfølgelig, hvis der er noget, som I gerne vil se mig og Luna skal spille. Men endelig skriv i kommentaren, hvis I bliver triste, eller skriv i kommentaren, hvis I har spørgsmål. Skriv. I kan også gå ind på vores Insta, Sia_Luna, eller omvendt. Ja, men er der noget, vi skal sige, inden vi lige smutter? Ja, skriv noget i kommentaren, I love pizza. Ej, det var sjovt. Skriv noget i kommentaren, I love you, Luna, og held og lykke. Vi ses alle sammen. Hej. Hej. Hej.